Prøv at gå tæt på nu. Nu ligger de og kæmper om et eller andet derovre. Prøv at se, så hvis du flytter det lidt, så går jeg tilbage, så giver jeg rejer. Prøv at lade være med at få toppen med. Nu må du også se at vane hernede. Og prøv at få så meget med, som du kan. Prøv at gå væk, så man kan se. Kan man se det inde i væggen nu? Hvad tænker du på? Vi kan filme i 48 minutter. Det er det, jeg siger. Man kan se det inde i væggen. Ja, man kan se det. Prøv at gå tæt på nu, så man kan se det æde. Prøv at trække lidt væk, sådan. Det er roligt, jo. Du skal prøve at gøre det sådan, og tænke på, at du er en instruktør. Du prøver at køre lidt over i hjørnet, så stille og roligt op fra vane. Kommer vane deroppe. Prøv at kigge ned på vane, det går ned og henter en fisk nu. Jeg fik den ned. Prøv at tage rokkerne igen. Du skal lige op og have alle af vaneerne med, skal du? Der er også en der. Den står lidt oppe. Ja, 2 sekunder. Du prøver at køre fra den ene side til den anden forover. Stille og roligt. Ja, bare køre lidt hurtigt. Så kører jeg ned til rokkerne. Du kører tættere på rokkerne. Så prøv at trække sig helt herover, så man kan se det fra langt fra. Gå tilbage. Længere. Den kan ikke engang være kvar. Den kan ikke engang være. Gå tilbage. Den kan ikke engang være her nu. Så. Så prøv at gå stille og roligt tilbage igen. Det ser fint ud derfra, det gør. Ja, men du skal også tænke på, jo længere den er, jo lang tid tager det jo. Ja. Så er ikke noget. Lige til lidt af vanen der står inde bag træen. Jeg håber, jeg filmer på den rigtige måde, så den ikke dog går omvendt. Du ved, hvad jeg mener. Ja. Du prøver lige at køre hen i hjørnet, sådan skråt til hen til Havanaen. Jeg vil bare komme sådan her. Det var 5 meter. Så ned på rokkerne igen. Nu kører det rundt. Se, nu kører det rundt. Træk lidt fra, så man kan se den fra afstand. Så er det på nok. Ja.